skal du høre historien om vores venner i Andeby. Og du kan selv følge med i din bog. Du skal bladre om på næste side, når du hører denne lyd. Og så begynder vi historien. Der er nogle dage, der er så helt aldeles umulige. Lige fra det øjeblik, man slår øjnene op. Så det havde været meget bedre at lukke dem hurtigt igen og blive i sengen. Stakkels Anders. For ham var det lige netop sådan en dag. Det begyndte allerede om morgenen. Udenfor øsede det ned. Men indenfor lå Anders og sov tungt og godt. Ja, så tungt, at han ikke hørte vækkeuret. Men sov over sig en hel time. Og det var ham, som havde lovet at hjælpe onkel Joachim fra morgenstunden. Anders skyndte sig at tage tøj på, snuppede en gammel paraply og fløj ud af døren. Men Anders, du skulle nu ikke have haft så travlt. Ikke nok med, at der var et stort hul i paraplyen. Han havde haft så travlt med at komme afsted, at han faldt og havnede lige midt i en kæmpe vandpyt. Anders for ind igen, skiftede lynhurtigt tøj og tænkte, at nu bliver nok nødt til at tage bilen. Med speederen i bund fræsede Anders gennem Andeby. Men se dig nu hellere lidt for, Anders. Du ved jo, at vandpytterne er størst lige inde ved fortorvet. Men for sent. Den fine dame med hunden fik sig et ordentligt brusebad. Åh nej! Det var dog det frækkeste. Hvilken uforskammethed! Se nu der! Mors lille Fifeline, hun er helt gennemblødt. Og tænk, hvis hun bliver forkølet. Det her skal de komme til at betale, herren! Desværre var den fine dame en ganske bestemt fin dame. Det var nemlig selveste Andebys borgmesters kone. Borgmesters kone! Endelig nåede Anders frem. Det forekom ham, at alle de mørke, tunge skyer havde samlet sig lige netop over onkel Joachims hus. Men det var nok, fordi han vidste, at hans onkel ikke kunne fordrage, når nogen kom for sent. Anders prøvede at liste sig forbi onkel Joachims dør og hen til sin plads. Men onkel Joachim stod allerede i døren og var rasende. Stakkels Anders. Sikke en dag. Da det endelig langt om længe blev fyraften, var han helt udmattet. Nej, hvor han længtes efter at komme hjem og bare smide sig i sin yndlingsstol foran fjernsynet. Heldigvis kom der en spændende fodboldkamp i aften. Anders var netop sunket dybt ned i lænestolen og havde tændt for fjernsynet. Men da kampen skulle til at begynde, kom speakeren frem på skærmen og sagde: God aften. Desværre har vi et beklageligt teknisk uheld og kan derfor ikke vise dem fodboldkampen, som netop er begyndt. I stedet for sender vi programmet Spis sundt og lev længe med Pernille Rosenkål. Nu kunne det være nok, mente Anders. Han blev rasende. Men i det samme ringede telefonen. Det var Mickey Mouse, der ville snakke lidt med sin ven. Men hvis der var noget, Anders ikke havde lyst til, så var det at snakke med nogen som helst. Han smækkede røret på. Det lignede slet ikke Anders, det her. Mickey blev helt urolig og undrede sig over, hvad der måtte være i vejen. Jeg må nok hellere tage hen til Anders og høre, hvad der er i vejen. Mickey skyndte sig afsted. Han var ikke kommet ret langt, før han mødte Fedtmule. Dags, Mickey. Er du også ude at gå der en tur? Mickey fortalte Fedtmule, at han var på vej over til Anders, for at finde ud af, hvorfor han var så gal. Fedtmule syntes, at det var en god idé, hvis de kunne hjælpe hinanden med at gøre Anders glad igen. I samme øjeblik kom onkel Joachim kørende forbi i sin store, flotte bil med privatchaufføren bag rattet. Onkel Joachim fik øje på Mickey og Fedtmule og bad chaufføren om at standse. Goddag, herr von An. Goddag.
onkel Joachim spurgte de to venner, om de ville køre med. Mickey fortalte ham, at de var på vej hen til Anders for at live ham lidt op. Men Joachim von Anden rynkede panden og frissede, at hans nevø var håbløs, doven og sløv. Det eneste, der kunne hjælpe på Anders, var hårdt arbejde. Det vil jeg nu ikke give dem ret i. Jeg tror, det vil være bedre at holde en fest for Anders. Ingen kan være rasende, når man er omgivet af glade venner. Som sagt, så gjort. Bilen satte kurs mod Mickeys hus. Mickey og Fedtmule snakkede om, hvem der skulle lave hvad til festen. Jeg plukker en hel masse blomster og hænger guirlander op over det hele. God idé, Fedtmule. Så bærer jeg en kage. En stor lækker en med masser af flødeskum og chokolade. Lyder det ikke godt? Onkel Joachim rystede på hovedet. Men efterhånden syntes også han, at det var en god idé med en fest. Kagen blev både meget stor og meget lækker. Onkel Joachim havde dækket bordet, og Fedtmule havde hængt guirlander op. Og det så vældig festligt ud. Nu manglede de bare at få Anders lokket derhen. Mickey aftalte med onkel Joachims privatchauffør, hvad der skulle ske. Jeg var til grundlinje hos ham. Få minutter efter gled den store bil op foran Anders' hus. Chaufføren steg ud, gik hen og ringede på døren og blev helt forskrækket. Anders var nemlig stadig i meget dårligt humør, og det kunne høres helt ud på vejen. Døren blev flået op af Anders, der spurgte, hvad meningen var. Kunne man nu ikke engang få lov til at være i fred og ro hjemme hos sig selv? Men Joachim von Ands chauffør var stor og stærk, og han var ligeglad med, hvad den lille arie And sagde. Han løftede bare Anders op og bar ham ud i bilen, da han bed for øjnene og kørte. Anders hylede og skreg hele vejen ud til Mickey, og han holdt ikke op, før han blev sat ned i en stol og fik bindet fra øjnene. Men så kan det nok være, at han blev overrasket. Jamen, skal det være fest? Ja, vi fik pludselig lyst til, at vi skulle have det lidt sjovt sammen. Ja, fester kan man ikke få for mange. Selv onkel Joachim måtte indrømme, at selvom det ikke direkte kunne betale sig at feste, så var det nu meget sjovt. Så spiste man den meget store og meget lækre kage og sang og morede sig i mange timer. Og da de langt om længe skulle hjem, havde Anders glemt alt om, hvor dårligt dagen var begyndt. Nu skal vi have fest, og du skal med som gæst. Glemme dagens bryderi og holde fri. Vi har sodavand med brus i vores hus. Du skal med som gæst til vores fest. Tag et stykke kage, der er masser tilbage. Det er mægtigt sjovt at være med som gæst. Til fest? Her er dejlig is. Værsgo og spis nok til hver en gæst til vores fest. Fest. Ja, her bliver man så glad. Og sikke en dejlig mand. Har lys og guirlander. Og ingen sure tanter. Hvem vil med som gæst til vores fest? Kaste serpentiner og drysse konfetti. Man morer sig nu bedst, når man er gæst. Her er lækker kage. Og liv og glade dage, når du er med som gæst til vores fest. Tag et stykke kage, der er kun et tilbage. Ja, sådan går det, når man er som gæst. Til fest?
Hvis du har lyst til at høre historien en gang til, skal du blot vende båndet. Så begynder historien igen. God fornøjelse.